Hej, det her er noget nyt, som jeg rigtig gerne vil lave. Altså, jeg er lidt ny til at filme, men så jeg synes det her er akavet, men altså, jeg spiller Avatar mod, og så kan man finde sådan nogle templer og jordtempler, ildtempler, alt muligt. Og nu er jeg lige startet ved siden af et lufttempel. Ja. Ja, så er der sådan nogle mænd. Ja. Så er der kister. Det var ikke meget der i. Okay. Altså, så kan man gøre sådan her. Bending. Ja. Fordi det er en luft ting. Så kan jeg bruge den her. Ja. Det var ikke så højt, jeg hoppede lige der. Og sprang. Ja. Altså, man kan finde så mange ting i de her templer. Og så er der også sådan nogle food pie. Hvis man kender tegnefilmen, så ser man sådan en flashback fra Ang, hvor man ser ham lave sådan nogle her og kaste efter andre. Og her er en lille bitte by. Meget lille bitte. Og så fandt jeg jeg fandt faktisk to. Jeg tror jeg vil have den gule. Jeg gør alt tilbage i kisten. Det var ikke meningen. Nå, men altså det her går ud på er at overleve og ja, kæmpe imod banditter. Det er der nemlig også. Okay, det var godt nok en lille. Nå. Jeg har spillet det her i kreativ, så har jeg fået nogle par master. Så kunne jeg lave en større en og historie. Så kunne jeg lige gøre sådan. Nej! Fuck, jeg er god til. Fuck, jeg er god. Nå. Det var så min død. Okay. Okay. Altså, det var sådan set ikke meningen, det skulle ske. Det var faktisk helt udventet. Så. Nu skal jeg til at finde et tempel. Hvor jeg skal gøre mig til jord eller ikke. Ligner det her sted, jeg var lige før. Jeg har rejst langt med kreativ for at få det sted. Så altså, jeg har været inde på den her verden med kreativ. Så. Altså, det er noget, jeg vil begynde at lave. Okay, så finder jeg et lufttempel. Yeah. Altså, det her ser faktisk godt ud. Altså, det er ikke det her sted, jeg var lige før. For jeg fløj langt for at nå til det sted. Og jeg gjorde det også bare for at blive luft, så. Ja. Men nu har jeg fundet en.
Den skal... Hvad? Det vidste jeg ikke, man kunne. Okay. Prøv at se her, så kan jeg bruge min glider. Det ser ikke ud som noget, når man kigger i... ja, fra hovedet. Når man står her, så har man den der kæmpe stav. Og derfor kan jeg sgu gøre sådan her. Nej. Ej, oh my god. Jeg flyver. Ej, oh my god, så var der også kister der. Så også der var i de andre. Epic fail. Den har jeg. Det er ring, den har jeg. Og så er der også en her. Fuck, jeg vil ikke dø. Hvem bliver jeg dræbt af? Ja, okay. Skynder jeg mig lige Fuck, jeg hader monstre. Så er det fred. Nej. Ikke i fred. Hvorfor kan jeg ikke komme over? Ej, hvor er jeg dårlig. Jeg var i lang tid hjemme. Ja! Endelig. Dø. Nej! Og du var heller ikke død. Hvordan gjorde jeg det? Jeg blev vækket op af en død. Lige nu føler jeg mig bare som en kat. 9 liv. Nå, men jeg glemte jo nogle kister herover. Så dem vil jeg til.
Vejerte. Det var her. Og så stream. Det er sådan at, ja, det er det normale. Skub. Og dem havde jeg. Var. Ja. Altså, nu taler jeg ikke så meget, men prøv at se her. Den her. Fuck. Nå. Jamen, I må undskylde, jeg ikke taler så meget. Det er, når jeg første gang, jeg optager min lyde. Og jeg plejer ikke at sige noget. Så. Nå, men jeg ender den her episode. Det var en lille episode. Ja.